sød. Jeg vidste slet ikke, at de var så store. Hej! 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 Smadret glasset. Det kan den ikke. Det er panserglas. Det er et rigtig stærkt glas. Selvfølgelig er det panserglas. Jeg tror ikke, den kommer tilbage. Hvorfor gider den ikke kigge på os? Det kan ikke høre, tror jeg. Kig på os. Den er så stor. Den der reklame på det der... Jeg gider ikke at tage flere billeder. Jeg filmer bare. Hallo, skal vi ikke alle sammen aftale, at vi går sammen? Kig på mig. hinanden lige pludselig, ligesom på eksemplaret, hvor vi kommer til at gå væk fra isen. Vi skal blive sammen. Der er den der... Og kig her, Sejbjørn. De er fra Tækkebær. Nå, den sover.